Opvarmning er succesfuld. Vil du lige gentage det til kameraet, tak? I'm warm, I'm up. Up it, Hvordan? up it. Up it, bop it. Talapanyan. Okay, ja. Yes, det er helt klart sådan, man udtaler det. Ja, han er lidt svært ved join, apparently. Du ved, nogle gange så er det jo så lidt svært, ikke? Det kommer godt. Det er sandt. Nogle gange er det lidt svært at join. Ja. Så han har også svært ved at join. Ja, der har han. Jeg kan lide den her. Jeg er her, mand. Kom. Nej! Ja, okay. Men du stod i vejen, mand! Hvad mener du, jeg stod i vejen? Jeg stod på siden af dig, jeg har optaget det. Skal vi se det på replay, hva'? Ja. Så du lige den? Ja. Du klarer den. Kun dig. Så du den? All you, baby. Du har lige den. Jeg roterer tilbage. De laver en dobbeltmand sandwich. Hallo? Jeg laver en enmands sandwich. Det lyder altså bare sådan en rigtig trist måde at beskrive mig. En sandwich mellem dig og din hånd. Psych. Jæner. Hallo? Okay, jeg skal lige se om jeg kan... Jæner. God opvarmning. Så du lige, hvordan jeg lige bobbede ham? Booty. Det er overhovedet ikke nødvendigt, men altså... Jeg synes, Ret vigtigt. jeg synes lige, vi skulle kigge på mig. Nå, okay. Det er meget med mit mål. Ja... Ej, altså det her det bliver bare en jænder-montage. Det var ikke sjovt. Det er ret sjovt. Jeg synes, det er ret. Nej, det kan jeg faktisk ikke lide. Ja, vi skal lige en hele. Fuck. All night long. Jænder, du har bare kommentet på den her video, altså. Ja. Dog. Lægger op til dig, Jænder. Det var måske ikke så godt. Håber den. Nice. Nej, okay. Jeg blev snydt. They got me. Håber den. Jeg har ikke noget boost nu til gengæld. Det er fint, jeg klarer den. Tjek den her. Bada bing. Bada boom. Jeg flyver lige. Du må jeg mig undskylde. Jeg er ude på flyvetur. Den er der? Ja, men jeg er ude på flyvetur. Den er over. Ude på flyvetur, altså. Jeg kan lide det. Jeg kommer. Bah! Ja, jeg er klar til at følge op. Jeg har... Ja. Nej! Jeg har den. Okay, det her det ender galt. Altså, det er sådan en af de der ting, hvor man bare står for målet 100 år, indtil der er en eller anden, der sender bolden her til. Det var det. Jeg kommer. Ja, jeg lader bare det. Og så tæmmer jeg den. Og så gør jeg sådan... Nå, jeg kunne ikke lov at få den forbi ham. Hvad fanden? Nice. Pas på, ind på mål. Jeg kan ikke ramme, jeg har den. Det er fint, jeg rammer ikke. Jeg kan heller ikke ramme. Ja, de kan åbenbart ikke finde ud af ham. Nej. Jeg er bare ind over på en anden måde. Ja, jeg ved ikke. Ikke så meget jeg kunne gøre andet end at være irriterende med. Jeg lader bare den tæmme, og så... Du klarer den. Gør jeg sådan der, og så... Det er mere en aflevering til ham egentlig. What? Jeg ramte den ikke engang, men jeg er ikke safe. Ja. Okay, jeg har... Ikke et fik. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvad laver de? Det ved jeg ikke. Ja, der kører bare lige tilbage på mål. Det er fint nok. Gør det. Save. What a save. Ikke et skud. Ja, du skal lige kontrollere den der.
Nej, han kører ind i mig for helvede. Eller han lander på Aha. mig. Jeg har den her. Nej, Jenner, ikke igen! Jenner, jeg kunne have haft et mål der. Jeg flyver. Jenner. Jeg flyver. Hvor fuck? Jenner. Ja, det er fint, jeg har den. Jenner, for helvede, man kører bare i Hvad? vejen. Jeg har video footage af dig, der bare er en kæmpe klovn. Lad os bare ikke... Nej! Jo, hvem er nu der klokken? Hey! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg overvejede lidt bare prikken i mål, men jeg er lidt sådan... Jeg synes, det var ret godt. Rent faktisk var det der jo bare at trække tid. Vi fik jo et helt ekstra sekund. Wow. Det skulle dig, der var til venstre, var det ikke? Strateg. Nej, det var dig. What? Du var forrest. Jeg er bare til venstre, bag dig. Bro, jeg har det på replay, okay? What the fuck, Polo? Jo. Skal de- Jeg skal lige prøve at spinde det her. Hvordan kan jeg... Okay, jeg vil sige, at jeg var okay tæt på, men... I don't know, det var ikke kønt. Defense. Okay. Nej, den er på mål. Jenner! No! Jeg prøver for helvede. Jenner, altså det her, ikke? Det er jo min YouTube montage, det her, det kommer ind i. Okay. Fuck. Der er ikke noget boost. Fuck op. Lige. Det er godt, det kan ramme. Ja, det er ret godt faktisk. Kan vi lige tage den der? Ja. Kom ind bag dig.